okay. Lige da jeg kom til skolen der, hvor det var nok i 7. klasse, tror jeg nok. Så allerførst skole, jeg kan huske det var fredag. Jeg tror, jeg følte mig sådan lige wop, fordi jeg gået på, ja, jeg havde ikke skole. Jeg tror, det er 6. skole, jeg går på det her. Men så allerførst skole, yes, ham der sidder der. Kromand, som hedder Tobias, og Martin. TP. Jeg tror, vi var ude at svømme allerførste skole, og jeg havde aldrig nogensinde troet i hele mit lille lorteliv, at jeg skulle møde sådan nogle mega gode venner. Det lyder som bedste. Og endnu bedre, hold nu kæft, der begyndte til fodbold, mødte jeg Martin Fugle, Nielsen, Christian og Kasper Ras. Ja. Det kunne ikke blive bedre. Mig og Lars styrer midtbanen, Fugle, ja, forsvar sammen med lille Nielsen. Selvfølgelig. Og det var det bedste, og vi havde det sjoveste tid sammen. Ligesom til afslutning, Nielsen, hvor vi... ja, du ved. Nå, men så kom jeg så i klasse med Christine Eriksen, Lina Ries, som jeg gik i klasse med sidste år også, og lille Janne Gade, som jeg aldrig nogensinde har snakket med, ligesom lille Line Gade. Og så... Det er sgu da ikke Gade. Det her, jeg tror det på alle de 6 skoler, jeg har gået på, fra København til Jylland. København? Har du boet i København? Det har jeg nemlig. Fedt. Og det her, der har jeg på familiepleje 2 gange. Og det her, jeg tror det er den bedste skole, jeg nogensinde har overhovedet at gå på. Og endnu bedre ved det, for jeg kom lige pludselig sammen med lille Sanne Mose Jørgensen. Wow! Hvorfor gør jeg det? Og så... Hvad? Ja, og det kom jeg sammen med fredag 25. april efter skolen næsten. Og Jeg stod der faktisk. Tobias var sammen med mig, og jeg aner ikke, hvordan jeg sprang op af den lille lort. Jamen så... Du var springet højt. Jamen, jeg blev pisseglad med. Sanne, hun betyder utrolig meget for mig. Og det samme gør I alle sammen, der er til den her fest her. I fylder rigtig meget i mit liv sammen med fodbold. Og så... Du elsker mest mig. Ej, okay, I kommer på første. Og mig. I kommer på første. Mest mig. Og så Også mig. udbringe Alle sammen. Og derfor vil jeg gerne udbringe skål for jer alle sammen. Plus Sanne Mose Jørgensen, som ikke Det skal vi lagt ind på YouTube, det der. Skål, Det er ikke godt, det her. Skål alle sammen. Skål! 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 Genial tale! Skål! Tusind tak for en dejlig aften sammen med alle de andre. Ja, det var sådan jo. Han er ikke slut på Jesper. Jeg er ikke helt sikker på, at der bliver en film ud af det. Nielsen, har du set film? Ja, den filmer.